YouTube! Hvad så YouTube? I dag spiller vi en Domination. Det Det er er dejligt. Domination, ikke? Jo. Vi tager helt klart Dome. Ja, men den har ikke fundet nogen nu. Det er først når den har fundet personer. Det bliver helt klart hard hat. Tror du? Nej, den havde kun sådan lige, den ved bare lidt noget. Så cirka alle. Og det er sjovt der. Hvad er sjovt? Ja, de er alle sammen på samme HSP. Og det er koldt egentlig. Hvad? Det er koldt herinde. Inden for dig? Ja. Nice. Jeg tror, jeg vil have en orange-gave. Det gør jeg efter det game her. Capture the flag! Run after der. Lad os tage C. C. Nej, det er ved at blive overtaget. Det vil blive overtaget. Lol, så dør jeg. Okay. Han støder os alle sammen næsten. Nej, han stod ikke helt meget, hva'? Outsider, man. Outsider, man. Du skal ligesom også skyde mig, ikke? Og ellers er det jo ikke sjovt. Fik ham. Nej, det gør jeg. Ja, du gjorde, men vi fik ham, sagde jeg også. Ja. Game Brothers. De fik ham. Lol. Det er måske ikke den bedste sniper bane, men whatever. Ej, sidder du på sniper? Ja. Ej, nej. Det er det værste bane at bruge sniper. Jeg har lige hurtigt... What the fuck, jeg fik kun 50 point for at nakke ham der. Og på nyderen, mand. Det var da ikke så meget. Oh my god, de sad to, ikke lå. Jo, de lå faktisk sådan noget. Du skal jo være lidt på mærkerne, ikke? Og du skal ikke bare sidde og dø. Fuck! Nå, så kommer han bare hoppende direkte imod mig. Det er fandme også meget færre der. Capture the flag! Ja. Ja. Han sidder i siden. Tænkte jeg sgu nok. Det gør de altid. De sidder altid lige der. Okay, men han skyder også mig. Lol, hvor nederen. Den har vi lige captured, den skal vi have igen. Okay, hvor der? Nej, vi skal B. Okay, prøv lige vent på mig, mand. Ind i røret, Nej, mand. Dumme Predator, mand. Jeg kom lige ind i røret, lige da den skød. Pis! Hallo, du er mega syg, den her, mand. Vi skal nok have magten. Nej, det er ikke hack, som du plejer at sige. Denne gang der er det ikke hack. Men det var det altså før der. Virkelig, mand. Jeg står og plukker på dem, og så dør de ikke engang. Nej, det er sgu... Hvad skidt der lige for det, mand? Hold kæft, der var mange eksplosioner. Det var da ekstremt. Vi vil lige være captured. Så stop dog med at nakke mig, mand. Vi tager B'eren. Hvis vi kunne. Men han sidder dernede. Det er mega nederen. Nu ved vi, han er der, så bare skyd ham. Nederen. Lige når jeg kommer, så løber han. Ej, mand, jeg står og skyder lige in the face. Ikke også? Han dør ikke af det. Kæft, hvor det... Han er irriterende, ham der. Han er ikke bare irriterende, han er mega irriterende. Snakker ham. Hold nu kæft, mand. Han får jo alle kill på grund af Vi skete der lige for det der, man. Han hacker der helt vildt. Nej, det var et fly. Ja, det ved jeg da godt, men whatever. Ja, dræb mig da bare. Så skal jeg nok nakke dig, dit grimme fly. Så kommer du bare herud til Papa, hva'? Skal jeg lige skyde det grimme fly der? Løb! Ja, man, jeg fik ham. Overnakker vi dem bare. Og der står fedt en i hvert fald. Jeg er en Avenger. Så døde jeg.
på jer, mand. Kan fandme ikke være bekendt alt det der. Ej! Jeg har det bare det bedste sted lige nu. Det bruger jeg altid. Ej, endelig når jeg kommer op på mit sted. Ej, jeg havde virkelig de der fly. Er det godt, jeg vist også lige nu? 25 kills, mand. Hold da op. Hvor mange kills har du? Nej, det har han. Ham fra det andet hold. Jeg har ikke lavet... Jeg har lavet 2 kills. Har du... Nej, jeg har lavet 0 kills og 2 assist. Jeg sidder det bedste sted. Jeg sidder oppe på røret, så kan man lige se deres hoveder der, hvor de plejer at ligge. Ej, mand! Så forsvind nu. Jeg hader virkelig det der fly. Det går jeg også til det. Jeg siger det. Her kan vi jo blive ved med det der hele dagen. Jo, de har det der fly rimelig lang tid, så... Prøv at se. Ej, det bliver jo ved med det hele dagen, mand. Fucking loser. Fuck, jeg smadrer ham, mand. Skyd ham i hovedet. Lav 10 headshots på ham. Hvad sker der bare lige fordi jeg står og skyder ham med 100 milliarder skud? Ej, mand. Den har vist lige tabt. Nok Ja, de har ikke flyet mere. Jo, de har. Det havde de. Kæft, mand. Alle de vi har filmet har vi ikke vundet en eneste. Ved du hvad, nu kommer jeg lige bagfra og nakker dem, okay? Prøv det være, vi går ind på samme tid, jeg kommer nu. De beskytter altså dernede også. Du vil ikke på at ramme mig. Mand, jeg bliver gal. Øj, hvor irriterende. Ha, gay. Gay for gay. Gay. Jamen, virkelig. De bliver ved med at bombe der, mand. 35 kills, mand. Fuck for lige det. Skal jeg lige se, hvor mange kills har jeg fra ham der? Jeg døde 35 gange. Hvad sker der lige for dem, mand? Han bliver ved med at bombe os. Oh my god, de plukker jo bare sådan et skud, og så er vi døde. Hvad sker der for det? Ja, vi taber den der krig her. Okay, vi skal lige finde ud af, hvad ham der hedder. Han hacker jo fuldstændig. Lol, han sidder med det samme våben som mig, mand. Jeg fik da assist på ham. Jeg har da en god overskrift til det her. Og så mig for han var bare... Ha! Så fik jeg da fandme. Møgunge, mand. Nej! Jeg får ham ikke engang! Jeg knifer ham, og så dør han ikke. Nej, mand. Men jeg har da en vild overskrift til det her. Ja. Du nakker den der, du catcher the flags, nakker jeg dem rundt om. Har du den? Nej. Game, man. Jeg har da en psykopatisk overskrift til den her. Den passer helt perfekt. Jeg nakker ham næsten. Okay, nu nakker vi ham. Bagfra. Kan det ikke være overalt? Jeg er lige bag dig. Jamen, jeg er død. Du får skade på ham, mand. Nuke dækning. Løb! Fuck. Han fik nuke.
Lol, det fik jeg 1500 point for. Lol, hvem får også lige en nuke nu om dagen, mand? Det er den første nuke, jeg nogensinde har set. Ja. Dem her gider vi ikke spille mod mere. Hold da kæft, mand. Men vi stopper her i YouTube. Vi ses. Ha, jeg skriver rigtig nice hacks. Vi ses YouTube.